Godmorgen, Jakob. Morgen. Så er vi hjemme på nettet igen. Ja, det er der, man bor. Ja, det siger du. Alright, men det er dagens emne. Det er jo så et, vi snakkede om lige i starten af Soul United, og så sagde du nej. Det her, det er, der er ingen, der er klar til endnu, i hvert fald ikke sådan, som vi har udtrykt det så langt fremme, som vi er med vores forståelse af det. Så gem det væk, selvom det er pissegodt, det du har skrevet. Og nu tager vi det så ud af kassen igen, fordi du siger med Google Hangouts on air, jamen så er vi der. Altså, virtuelt nærvær er nu en mulighed, og de early adopters er ved at løbe fra resten af flokken. Så. Ja, og det er faktisk, altså det er kommet tidligere, end jeg havde ventet. Jeg havde lidt regnet med, at der ville være en pæn overgang, eller en glidende overgangsfase, hvor folk begyndte at bruge Facebook og vendte sig lidt mere til, hvordan man egentlig anvendte den rent praktisk, og så skiftede over til at bruge ting som for eksempel Skype og lignende værktøjer. Men altså, hvad der er sket nu med de produkter, som Google begynder at rulle ud, så er det blevet så let at få adgang til, og der er så mange, der allerede er begyndt så småt at eksperimentere med de her værktøjer, at virtual presence er rent faktisk en realitet nu. Okay, jeg tager lige lynhurtigt for, hvis der er nogen, der ikke er klar over, hvad det er, vi snakker om, så lige opridser det. Virtual presence, eller på dansk, virtuel nærvær. Det er simpelthen den der tanke om, at man er hjemme på nettet. At via den her fysiske, real-time streamede avatar, audiovisuelle repræsentation af en selv, som man ikke rigtig tænker over, ikke er virkelig. Altså for eksempel du og jeg, når vi sidder og snakker, det har vi gjort så meget, at det er det samme at sidde fuldt over for hinanden. Fordi den relation også er baseret på, at vi kender hinanden godt i virkeligheden, osv. osv. Så når man lige vender sig til det, jamen, så kan man opnå den intimitet, og den tryghed, og den hjemmevandthed, som om det var det samme, også når man snakker med mennesker, man ikke har mødt før. Fordi det bare, man er bare til stede. Ikke? Man har et nærvær, som så også bliver virtuelt transmitteret. Altså, jeg brugte det billede at sige, at en af de ting, som Skype gav, eller har givet os alle sammen, det er, at det har givet os de her små mini-vinduer ind til de her værelser, som så i virkeligheden er fjernet i tid og rum. Mm-hmm. Altså, det vil sige, det billede, jeg sidder og ser nu, i virkeligheden kunne lige så godt være et vindue ind til værelset bag mig. Ja. Det er den eneste ting, der gør, at vi ikke føler det på den måde, det er det her med, at vi godt ved, at der er den her afstand. Men det er jo en viden, som vi langsomt vil aflære. Mm-hmm. Så vi ikke tænker på, at hvor langt væk folk er. Et eksempel er telefonen. Du tænker ikke på, hvor langt væk du ringer til folk, når du laver et telefonopkald. Og jeg er nærig nok til at gøre det, når priserne er forskellige. Ja, og prisen er jo så det eneste, der gør det. Altså, der var en gang, hvor hvor telefonopkald til Jylland kostede en hel del mere end telefonopkald til Københavnsområdet, hvis man boede i København. Altså, men de dage er jo slut. Uh-huh. Så i dag, der tænker du ikke over det. Joken var også dengang, at i USA, der ringede man jo til lokaltakst inden for nærmest en hel stat, som jeg husker. Og det var ekstremt latterligt, for det var nærmest gratis. Ikke? Så de havde nogle helt andre forhold derovre med i forbindelse med at ringe op til internettet og sådan noget. Men det, jeg mener med det er, at når du får aflært de her distancer, som vi sætter ind i vores hoved, så vil vores adfærd skifte ekstremt hurtigt. Vi vil begynde at se adfærd og forhold med folk på nettet, fjernet i tid og rum, som lige så virkelige som at snakke med vores nabo. Specielt fordi, at det moderne industrialiseringssamfund og postmoderne samfund jo har totalt kompartmentaliseret os og splittet lokalsamfundene i stykker. Mm. Men nu, som vi har snakket om før, så er vi i gang med det her med finding our own tribe, altså finde vores nye tilhørsforhold, vores nye lokalsamfund, i form af vores interesser. Mm-hmm. Så vi netværker med, hvis vi er kunstnere med andre kunstnere, hvis vi er filmmager med andre filmmager, hvis vi er rollespillere med andre rollespillere. Jo, men altså, hvor det, der kan man sige, der var til en vis grad, eller i hvert fald mindet om et frit vidensmarked, det er så blevet et relativt set frit socialt marked blandt dem, der er online, at man ligesom, så kan man vælge, hvem man bruger sin tid sammen med. Og det du så siger, og jeg snakker om det i mange sammenhænge, og jeg kan jo så også se den her trend stille og roligt for min egen skyld nu, ikke? Det er, at flere og flere begynder i højere grad at bruge deres tid på den sociale interaktion, og kan man sige,
Facebook-streamen og kommentarerne og updates osv., det er en ting af det, og det er ligesom det, der vokser ud af den her det grundlæggende tekstuelle virkelighedsopfattelse, som vi er, altså, vi er blevet oplært til at have. Og der er det, du så siger, at nu hvor muligheden i højere grad er kommet, især via Google Plus, for bare at have en direkte tilstedeværelse, være et levende, talende, tænkende, interagerende menneske, jamen så vil det overtage, og det vil gå rigtig, rigtig hurtigt. Og, det... og specielt fordi de har indført en ting, som er måske det, som nok var omslagspunktet, det er, at de har indført det her med, at din identitet og dit nærvær, altså det, er ikke afhængigt af kontakten. Det vil sige, hvis jeg skal blive lidt teknisk, jeg behøver ikke at tilføje alle dem, jeg møder eller snakker med virtuelt, til min kontaktliste. Jeg kan spontant møde op i de her virtuelle hangouts. Jeg kan spontant kommentere på tråde, som jeg har fundet, eller er blevet henvist til af andre folk. Så der er det her anonymitet og de-anonymitetslag. Altså, det er faktisk begge dele. Hvor Facebook... Jeg behøver ikke at give min identitet, og de behøver ikke at dele alt med mig. Nej. Hvor Facebook, kan man sige, som er det naturlige sammenligningsgrundlag, og det er jo det, alle dem, der snakker om det her, sammenligner Google Plus med, de var opbygget på en anden måde, og til dels måske også fik deres succes, fordi de havde den her eksklusivitet over sig. Der, du havde dine venner, og så kunne du efterhånden, som de fik en mere detaljeret kode indover, så kunne du segmentere hele dit kontaktnetværk inden for det område. Men som rigtig mange opdagede, så når man røg over de 200-300, så blev det måske lidt uoverskueligt, så havde man nødvendigvis en del friends, venner på Facebook, som man aldrig var i kontakt med, hvor det selvfølgelig var rart at have muligheden. Men når man aldrig benyttede sig af den, hvor meget betød det så egentlig? Kunne man nå frem til at stille sig selv et spørgsmål, ikke? Det interessante er, at Google har nemlig vendt den der på hovedet, og det er derfor, der er rigtig mange, der er svært ved at forstå, hvad det er for noget, og hvorfor det er anderledes. Fordi de har virkelig vendt det om at lave det til en inklusivitets-ting i stedet for. Sådan så du kan nærmest frit tilføje hele verden på din friends-liste, hvis du har lyst til det. De kan i virkeligheden ikke gøre noget ved det. Så der er, altså, der er ekstremt mange, der har 20.000 og 100.000 followers, altså, hvor at de er blevet addet til folks liste. Så for eksempel kendte mennesker har ekstremt mange, der har addet dem til deres liste og følger deres stream. Så på den måde er det en slags mellemting imellem Twitter og Facebook. Men på en måde, som er så anderledes, at folk ikke engang har fundet ud af helt, hvordan man skal bruge det endnu. Jamen, det er det, jeg faktisk gerne vil snakke lidt mere om, fordi som du nok er klar over, altså det der er ikke så mange, i hvert fald ikke her i Danmark, som jeg har stødt på endnu, som snakker om de her ting og påstår, at kunne se, hvad fremtiden for Google Plus er, og hvad det egentlig er, de vil med dem, og se det som andet end en i hvert fald indtil videre fejlslagen ting, fordi folk ikke er gået væk fra Facebook, fordi folk ikke er begyndt at bruge det her, fordi det ikke er blevet de nye store endnu. På den anden side, altså ikke fordi de har fået radikalt færre brugere. Altså der er en del, der har oprettet profiler, og så ikke rigtig er begyndt at bruge dem nu, fordi de så stadig bruger Facebook eller e-mail, eller hvad fanden de nu gør med deres tid online. Men muligheden foreligger. Og med de mange nye features, der kommer, jamen, så er det svært ved at se andet end, at det bliver stille og roligt det nye, især der fordi det tillader noget, som er intuitivt giver rigtig, rigtig meget mening, men som man nok lige skal have fortalt, før man kan se pointen i. Det er det her, det sociale lag over dine søgeresultater. Og det er, når du så søger på Google og er logget ind på din profil, jamen så hver eneste gang en af dine venner eller en af dit netværk et eller andet sted har plus ettet, hvad end det nu måtte være, så måtte være relevant i forhold til din søgning, jamen så kommer det op, og så kan du se, hvem der har været på den hjemmeside før, og dermed har pludselig, altså det vil sige, synes godt om den. Og det bliver jo bare, altså det er en feature, du ikke ellers har noget sted nogen mulighed for i nogle søgemaskiner. Det giver jo sig selv, at hvis man kan se, at en man kender, og hvis mening man respekterer, har været inde og læst noget før, jamen så klikker man da på det link. Altså en af de ting, som er vigtige, tror jeg, at få folk til i hvert fald at vende sig til, det er, at hvis jeg ikke tager meget fejl, så er Google lidt hele internettets udgave af, hvad Skype var for telebranchen. Skype var ikke det sidste skridt. Der er masser af alternative måder at kommunikere på.
Men det var det, der rev status quo fuldstændig fra hinanden. Hmm. Og på samme måde, Google og deres services, nej, det er ikke 100% open source. Ligesom for eksempel hele open source miljøet. Men det er det, som er trinbrættet til et fuldstændigt decentralt og open source miljø. Det næste bliver jo selvfølgelig ting som Diaspora og alle de her decentrale DNS-systemer og alle de her ting, sådan så, at alle ting og alle mennesker bliver i virkeligheden et node for sig selv. Men der er en lang vej frem til det punkt, og der er Google virkelig fremme i skoene og giver alle de her frihedsgrader, så vi kan vende os til det. Så når Dr. Froskov siger, program or be programmed, ja, men du skal lige forbi Google først, så du i hvert fald lige kan lære at have med de her ting at gøre først. Hmm. Og du påstår så, eller postulerer det måske snarere, at det vil komme relativt hurtigt, og det vil ske, når folk opdager og begynder at fortælle hinanden om de her ting, og blandt andet fordi Facebook er blevet så succesfuldt, at det altså nærmest æder sig selv og dræber sig selv, at de fleste har fået så mange venner og så kontakter, at det bliver et mudder, at folk indser, at der er mere tidsspil i det, at det bliver information overflow, det er for svært at få de her fornuftige filtre, og så vælger et alternativ, og så er der den meget oplagt, åbenlyst alternativ med en masse fordele. Og de fordele, der er, altså, de er ikke særlig tydelige endnu, for det er lidt ligesom at sætte et barn hen til en kasse med Lego-klodser. Ja. Før du har set nogen sætte Legoet sammen, så du kan se, at man kan gøre alt muligt vildt med det, så er Lego-klodser i virkeligheden ikke særlig imponerende at se på. Mm. Og det er lidt det samme med Google. De fleste mennesker, når de kigger på Google og deres værktøjer og sådan noget, de kender ikke halvdelen af de værktøjer, der findes. Og de ved ikke, hvordan de skal bruges i fællesskab. Nu lukkede de op for det seneste, hvor de sagde, hvor de lavede, du kan sidde og arbejde kollaborativt på dokumenter, mens du laver hangouts, og de kan endda også være de her åbne, hvor du kan have op til 10 mennesker på en gang. Som kollaborationsværktøj er det et kæmpestort skridt, som de fleste slet ikke rigtig har tænkt over endnu. Og det er det, der er interessant ved Google, det er, der kommer hele tiden ting i de her små kroge, som du ikke engang opdager, før du rent faktisk bliver præsenteret for det af nogen, der har brugt det forhånden. Og det du så siger, at hvis sådan nogen som os, som sidder og eksperimenterer med udforsker i og kommunikerer ud, hvordan verden langsomt bliver mere virtualiseret, og altså, der er ikke nogen grund til at være skræmt over det, men det er dog værd at forholde sig til det, for ikke at falde helt af vognen, og altså også ligesom vide, hvordan de unge tænker. Fordi de er ikke alene at være vant til, at internet er der hele tiden, men de også følger med i dets udvikling, som en helt naturlig ting. Ja, vi vil faktisk gerne være med til at eksperimentere med de her hangouts og nære, altså at vise nogle af de kreative måder, man kan arbejde sammen på. Men det er ikke kun folk, som er i undergrunden. Det er det der med, altså hver gang der taler om det her, om det er top down eller bottom up. Vi skal i virkeligheden også have alle de her andre kreative mennesker, som måske ikke er så vant til at bruge de her værktøjer, til at blive lært op i det. Altså folk som Thor Nørretranders, eller Peter Bastian, eller Lene Andersen, eller nogle af dem inden for DR. Altså, hvis ikke de mennesker kommer ind, så er der ikke det der, den der motivation til kritisk masse, og det er en af de ting, som Google har gjort den her gang, som i virkeligheden var en god idé. Problemet var, at de gjorde det, at de valgte det frem for at have den anden del også. Og der tror jeg, at de nu vil begynde at fokusere på den der klassiske måde med at lukke flere og flere nørder og flere og flere undergrundsfolk ind, sådan så der kan blive eksperimenteret endnu mere med platformen. Og nogle af de ting, som allerede er sket nu, er simpelthen radikal forandring på nettet. Der er ting, der er mulige nu, som jeg tror, rigtig mange har gået og ventet på i rigtig, rigtig lang tid. Sådan noget som at kunne sidde og se video sammen, okay. At kunne sidde og arbejde på et dokument sammen, at kunne sidde og spille rollespil eller brætspil sammen, at kunne sidde og jamme musiksession sammen. Det kræver relativt lidt værktøj, og lige at du har netværket med de rigtige musikere, der eksperimenterer med de her ting, så kan du sidde og lave jam sessions og lave virtuelle studier, fuldstændig som om, hvis du gik i et professionelt studie. Det er bare et spørgsmål om, du har det rigtige værktøj lokalt. Og så det her med, at du har en hurtig nok internetforbindelse, og alle har det, og det er så det,
må du sige, at der er vi ved at være, i hvert fald i land som Danmark, hvor det trådløse netværk vitterlig er over os nærmest alle vejene. Ja, og specielt fordi, at det undrede mig lidt, at de ikke har slået hårdere ned på at promovere de her produkter i Skandinavien, fordi Skandinavien jo er kendt for at have relativt gode internetforbindelser, og det der lidt er lagt op til, at der er et behov for at køre nogle af de her applikationer. Specielt når man sidder her med amerikanerne at gøre, når man er i hangout, så er der nogle af dem, der falder ud, og så laver det mærkelige problemer med støj og underlige lyde og sådan noget. Fordi nogle af dem stadigvæk sidder relativt langt væk fra en god forbindelse. Ikke? Og det problem er bare mere sjældent i Danmark og Norge og Sverige, hvor der er det ikke unormalt, at folk sidder på 20 Mbit og ja, mere. Det er selvfølgelig rigtigt. Men altså, vi kan filosofere en del over det og spekulere over det, men altså, må det ikke virkelig bare dreje sig om, at der er den rette person hos Google, som lige får den her pros serveret for sig og siger, hey, hallo, kan vi lige få lidt til Skandinavien? Jo, og de vil nok også langsomt introducere det for de der folk, som vi så omtaler, altså dem, som vil kunne rykke lidt. Men de skal jo også kunne pitche det til de mennesker, som de ved, der er brug for at promovere deres produkt. Ja, det vil jo være nemmest, hvis de serverer det ud til nogen i miljøet, som så bare deler det i deres netværk. Ja, og det er desværre lidt, altså der er lidt sådan et hængeparti med de der etablerede, altså, fordi en af de store ting, der kommer til at rykke på Google Hangouts, det er undervisning. Ja. Altså, der er simpelthen nogle muligheder, som, hvor jeg bare sidder og tænker, hold da op, mand, hvis man havde haft det dengang, at vi var unge og gik i skole, altså, så ville det jo simpelthen, alting ville bare gå så meget hurtigere. Præcis, og derfor kan man sige, at det er vigtigt for, kan man sige, voksne og især undervisere at forholde sig til de her ting, og tænke over, hvad mulighederne er, og hvad fremtiden kan blive inden for det. Og måske gøre noget så radikalt som at tage og diskutere det med deres unge elever, som måske har en fornemmelse for, hvad det kan komme til at betyde, og hvordan man vil kunne bruge det. Men, så de mennesker, der skal i spil, er yngre undervisere, og i virkeligheden måske pensionerede undervisere? Ja, dem der gerne vil, altså har tiden til at skulle sætte ind noget nyt, ikke? Og fordi at de med relativt få midler kan sætte sig ned som frie undervisere og fri, ja. Altså frie producenter af materiale. Mentorer vil det jo så snart blive i den forstand, at altså hvis de går på Google Plus og åbner et hangout, så må man se, om der kommer og gerne vil snakke med dem. Men det er jo altså grundlæggende en mere egalitær form for undervisning, der er lagt op til via et hangout, fordi det er jo, kan man sige, det er fælles, det er crowdforcet. Der sker det, som de tilstedeværende synes, der skal ske. Jo, men det er så den mere frie og løse form for hangouts. Der er jo masser, der allerede bruger det nu til at lave radioshows, og som sagt, som jeg nævnte, at spille rollespil. Altså, der er jo en person, der sidder og styrer, der er en game master, der sidder og styrer showet, og der er en radiovært, eller en videovært, er det jo så, som sidder og styrer, hvem der kommer ind, og hvem der siger noget og sådan noget. Så det der med at kunne adoptere det til en mere klassisk undervisningsform, det er absolut en mulighed. Men en af de store fordele, det er det her med, at du kan sidde og invitere 5 elever ind, og så kan resten stadigvæk logge på og sidde og se hele showet, men de kan bare ikke interagere. Mm. Ja. Det vil sige, så får de stadigvæk den didaktiske indlæring, som de 5 elever får, som er i lokalet, men de forstyrrer ikke. Og når du så tilføjer det her med, at det kan blive optaget, mm-hmm. jamen så kan de jo se det, når det passer dem. Det er selvfølgelig rigtigt. Altså det der så også ville være oplagt, var, at man kunne gradere den der del af interaktion, så kan man sige, der er 5, der er inviteret ind til at være med i livestreamen, men de andre, som deltager, vil stadig kunne chatte spørgsmål ind, som man så kan vælge at forholde sig til, for eksempel. Ja, og du vil kunne se ekstremt mange variationer af de her former for moderation, det her med, at jamen, så kan du have 4 eller 5 personer, som sidder i et hangout, og som i virkeligheden så repræsenterer en hel masse andre, som de har i en chatkanal et eller andet sted, som for eksempel kører i en Skype-chat, eller på en IRC-kanal, eller whatever. Eller de kan i virkeligheden sidde og multitaske med, at de faktisk har input fra et sekundært hangout. Det er heller ikke umuligt. Altså, så mulighederne bliver bare ekstreme nu. Ja. Specielt til det her med
flere kontakter, stærkere netværk, og mere det her med, at spontant at mødes. Det virtuelle nærvær er her, med andre ord. Mit bedste eksempel på det var, da de lavede der var en gut, der arrangerede et hangout, hvor han inviterede en hel masse specialister inden for akademia for at diskutere en nyhed inden for neurologi. Og så sidder de i virkeligheden og kommenterer med deres baggrund og med deres viden og stiller spørgsmål til, og i virkeligheden laver peer review science on the fly live. Altså det er både peer review, men det er også det samme som en konference. Det er ting, som normalt ville tage 2 år at arrangere. Det tager 5 minutter, eller måske en dags tid, plus så 5 minutter at åbne kaldet. Og så har du nøjagtigt den samme effekt, som før tog 2 år. Og det er så nemt, fordi folk alligevel er online. Og det er vi jo. Alle sammen. Så det vil sige, at vi er blevet totalt frigjort i tid og rum med de her værktøjer, der kommer på Google nu. Og det vil kun fremme alle de andre, der vil lave alternativer til Google. Igen det her med den der open source undergrund, som virkelig gerne vil have de her ekstra frihedsgrader. Ikke? At de vil begynde at tænke i samme bane. Og det er derfor, at du siger, at jeg har ikke nogen argumenter mod det, fordi du har lavet casen ret godt. At det er et watershed, simpelthen. Det er vejskillet, det her. At Google Plus, ja, det var the breaking. Ja. Det er breaking of the dam. Altså nu fosser det virkelig. Det går rigtig stærkt nu. Og amerikanerne er en lille smule foran, på grund af, at det jo så er blevet launchet det over først. Tja, vi får se, hvornår vi får lov at følge med og komme ind i kampen. Jakob, jeg er desværre ikke mere tid i dag, men tak for kaldet. I lige måde. Vi snakkes. Hey.